Transiency, det er titlen på et projekt, som jeg har arbejdet med i de senere år. I første omgang blev det skabt til CCA, som er en kunsthal nede på Majorca. Store lokaler dernede på 476 kvadratmeter virkplads, så det er gigantisk. Udstillingen er bygget op, sådan så den er orkestreret som en symfoni, en flerstrenget symfoni af måder, man kan bevæge sig med fotografiet på rundt i lokalerne. Den har en udvikling, at den starter fra de meget konkrete landskaber, og så kommer den over i det mere abstrakte, transcenderende fotografi. I det her projekt Transiency, der har jeg udfoldet flere strenge af fotografiske måder, så at det igen er skift på skift, når man bevæger sig rundt i udstillingen, og billederne hænger nogle gange så langt nede, man er nødt til at gå i knæ, og nogle gange så højt op, at man må stå på tær for at kunne se billederne. Man skal gå tæt på billederne, man skal være mere på afstand af dem. Så det er en oplevelse, der skifter, ligesom materialerne skifter. Fotografi er så dybest set et lysaftryk, men det er også en ultratynd film, som man kan putte på en eller anden form for flade. Og det arbejder jeg også med i det, at jeg får mine billeder ind i flere lag som keramisk print på glas. Jeg trykker dem, hvor de bliver meget grove på spejl, og jeg arbejder med meget fine fotografier uden reflekser på noget, der hedder True Life. Og jeg arbejder med dem på papir. Så jeg har forskellige materialesammensætninger, fordi jeg er meget klar over, at fotografiet i sig selv er en tynd, todimensionel flade, som man så kan lave til et tredimensionelt objekt. Det, der har været sket op igennem århundredet, det er, at man gik fra maleriet, havde sådan nogle tykke guldrammer omkring billederne, og så blev rammen mindre og mindre, og kunsten bevægede sig mere og mere ud i rummet. Det samme har galt for skulpturen, at skulpturen havde en sokkel, og den var egentlig beregnet til, at den havde en forside og en bagside, så man skulle helst stå på en bestemt beskuervinkel foran den her skulptur, når man skulle se den rigtigt. Men med vores generation, der kommer der så et brud, fordi man går ud i installationen. Der går man ikke længere rundt omkring en skulptur, der stritter i alle retninger. Der er det beskueren, der er i centrum, og billedet er et fragmenteret værk, som beskueren selv samler ind i sig via en bevægelse igennem udstillingsrummene. Og der har jeg de sidste, jeg tror 20 år, arbejdet med udstillinger, som er en bevægelse, en vandring rundt i udstillingsstedet. Lydsiden er en understregning af hele udstillingen, og den kører også med positive og negative sider analogt til billederne, som jo både optræder som positive og negative i udstillingen. Jeg har i mine arbejder over årene har jeg bevæget mig fra at arbejde væsentligt mere konceptuelt, end jeg gør nu. Jeg er gået over til at arbejde meget intuitivt, og det vil sige, at jeg, når jeg går i gang med et projekt, så ved jeg ikke, hvad der kommer ud af det, men jeg tror på, at tingene kommer til mig, og at de har en form for iboende logik, som vil vise sig efterhånden, som jeg arbejder med rummet og de billeder, som jeg tager i den periode op til. De har deres egne fortællinger, og det er de fortællinger, jeg så tager frem og kan se, at det kan fortælle mere end bare det, man oprindeligt troede. Det her projekt, det handler om bevægelse hen over jordfladen. Det handler om det sublime,
som man snakkede om i også igen Diderots kunstæstetik, som dengang handlede om at bevæge sig ud i landskabet og se ud i det her sublime landskab. I mit projekt, der er vi over fra det konkrete landskab, eller det tegner spil mellem bevægelsen i landskabet og det transcenderende ud i rummet. Jeg ved ikke præcis, hvad der er forskellen på at få en sublim oplevelse, eller være på LSD, eller få et stort underoplevelse, som fjerner ens luft, fordi man opdager, at man er en mikroskopisk del, der tilhører alt i altet. Is it a heaven of your dreams? Or just silence? Emptiness? Nothingness? Sensing being outside of time, beyond past and future? Or angels partying in outer space? Have you ever had the feeling that you experienced eternity or infinity? Have you ever had the experience of oneness or unity with objects and or persons perceived in your surroundings? You experience oneness in relation to an inner world. What is that inner world like? Your personal self fuses like air into a larger whole. You become united with the ultimate reality. You are part of everything. Please try to focus on the rainbow and its colors. Yellow, green, red and blue. Jeg har nogle ord at sige til dig, kære veninde. Og det er jo i anledning af, at der udkommer et bog. Du har næsten altid arbejdet med projekter for at kunne indfange de mange små nuancer og omfattende perspektiver, der hele tiden dukker op i vores omverden og udenfor den. Under opbygningen af de forskellige kunstformer har du altid haft et godt blik for, at det er vigtigt at bevare det, man kunne kalde deres særlige sansebårende erkendelsesfelt. Det sansebårende er jo faktisk essensen, altså i kunsten. Så overleder vi det verbale og ord til alle de andre. Især fotografiet og installationens evne til at skabe nye tolkninger af grundlæggende filosofiske og naturvidenskabelige og eksistentielle forhold blev et væsentligt problemfelt i dit kunstneriske rum. Men det blev altid fortolket på en kunstnerisk overbevisende måde. Det foregik inden for kunstens rum. Og derfor er det, man ser i denne billeder, aldrig nogensinde efterligningen af virkeligheden. Men det har deres eget selvstændige liv. Og gennem stadig nye bearbejdninger af de fotografiske teknikker, de øvrige digitale medier og altså installationskunsten, har du afdækket mange af vores tids væsentlige eksistentielle og sociale spørgsmål. Men også undersøgt med inspiration fra vores tids fremtrædende videnskabsmænd og filosofer, de processer, der ligger bag vores oplevelse og forståelse af den indre og ydre verden. Det lykkedes dig at give disse mange i dag meget aktuelle eksistentielle og
og samfundskritiske perspektiver, en kunstnerisk form og en intens udtrykskraft. Og det er jo netop det, der ikke findes i de videnskabelige værker, som du er inspireret af. Du har brudt meget radikalt med den kendte fotografiske tradition, hvor man ofte kun ser en enkelt situation. Inspireret af film og nye måder at anvende fotografiet på, er det efterhånden lykkedes dig ligesom at indfange de mange bevægelsesrytmer, der er karakteristisk for vores måde at opleve verden på. Disse bevægelsesmønstre er blevet aflejret i fotografiet, således at man møder billedforløb med mange forskellige hurtige skift. Du har simpelthen skabt et nybrud i fotografiens moderne historie. Væsentlige dele af disse forvandlingsprocesser har du præsenteret på udstillingen Transiency, hvor du har hentet de fleste af dine motiver, alle måske, fra de eventyrlige landskaber på Mallorca. Du har opbygget udstillingen, som vi har set, på en sådan måde, at opstå en mangesidig visuel dialog mellem fotografierne. Det var helt tit sådan der. Man opdagede hele tiden, at der er krydsende spor mellem dem. Endelig er fotografierne bearbejdet på en sådan måde, at de ligesom drager beskueren ind i deres billedrum. Beskueren bliver næsten en del af den billedskabende proces. For når dit kamera bevæger sig og ind over naturscener og registrerer bevægelsen, kommer vi til at se det fra flere sider. Og det medfører, at beskueren bliver draget ind i billedet på en meget aktiv måde, og ikke bare står sådan der og kigger. Snart træder naturen skarpt frem med sine former og små hemmelige rum, som du har udforsket med de kamera. Snart træder naturen frem som flygtige skygger og spejlinger og refleksvirkninger, mens formerne forsvinder næsten. Og en del af dine billeder, som vi så sidst, er abstraheringsgraden så høj, at det alene er lys og farvevirkningerne i de kunstneriske bevægelser, der er betydningsskabende. Hele udstillingen handler om længsel og om at nå ud over sig selv, om at få et mirakuløst møde, måske med nogen eller noget, og så blive kastet tilbage på sit eget lille liv igen. Er der en skæbne? Er der en form for magi? Er der en regnbue? Er der stjerneskud? Er der noget i det, eller er vi bare os selv? Feel joy and know that you are part of everything.